Let's go. Yes, så er vi i badeværelset og skal begynde at gå rent her hos Inger. Og har vi nogle kløv til både spejl og så kløv til håndvasken. Og vi har også en anden kløv derovre, der er også til toiletten. Det vi gør her, det er, at vi sørger for, at vi bevæger os fra det rene til det urene. Opfra og så nedad. Så vi starter med at med rent vand. Med hvad på el? Med lidt ægge i. Med lidt ægge i, for at tage spejl, så vi ikke bruger alle mulige spryg, der ikke er godt for. Så nu har vi jo allerede haft lidt på den, så vi sørger lige for, at vi gør spejlen ren. Og så lægger vi den her til siden, og så tager vi lige håndvasken som den næste, der er ren. Yes. Og yes, så heroverfra, så bevæger vi os hen mod brusen, som er også den næste reneste. Nu tager jeg en ny klud, som er også hertil, og har jeg en spand vand, ja, som er til brusen her. Og herover starter jeg opfra, som er den reneste, og det er de her ting. Og hvis det var rigtigt, så skulle jeg have nogle skræmlåsstår på, men det har vi ikke lige nu i pt. Så vi starter med at gå ren her, op, og bevæger os nedad, og til her og nedenunder. Og så bevæger vi os hen mod toiletten, som er mest uren i rummet her. Og inden vi går ind i toiletten, vil vi jo gerne starte heroppe fra, som er opfra og det reneste sted. Og nu henter jeg en ny kløde. Ja, og den bruger jeg til at starte her over for at gøre det her rent. De er renere end toiletten af sig selv. Og så bevæger vi os ned mod selve retten. Her. Og så er det nu her, vi lægger det her til siden. Og finder vores visirense. Yes. Og så tager jeg så er vi jo færdige med at bevæge os fra spejlen til håndvasken, brusen og her omkring toiletten og på toiletbakken og ind i toiletten. Så mangler vi ned på gulv, for nu har vi jo fået alle bakterierne ned på gulv. Så har vi også vores vand med noget universel rens, der er til gulv. Og der er også noget universel rens, vi har brugt til at få vasket rundt her i huset, eller i rummet. Og nu tager vi gulv, og så bevæger os ud af. Og når vi vasker gulvet her, er det jo vigtigt for os, at vi ikke bare kører frem og tilbage, men vi står i ret ryggen og forholde den her ordentligt. Og jeg har fået skiftet handsker. Yes. Og bevæger os sådan med 8-tal. Med 8-tal og bevæger os sådan tilbage. Det vil sige, jeg står her og bevæger mig med 8-tal med hænderne tæt i kroppen. Bevæger mig 8-tal og så bakker ud. Så er det sådan, vi mener, at det skal gøres rent. Den korrekte rengøring i badeværelset. Tak.